fin. Hvad er det? Fin? Nå, nej, altså jeg mener bare, at jeg synes, at den er flot. Fuck hende, mand. Hun er sgu da bare en bitch. Ej, undskyld, mus, nej. Sygt nok. Ej, måske lidt aggressiv, men det er sgu nogle fede streger. Tak. Har du ikke overvejet sådan at søge ind på kunstakademi eller sådan noget? Jamen ja. Nå, hvordan går det, Julie? Er du ved at tegne? Hvad er det? En lille trold, eller hvad er der tegnet? Det kan du ikke tegne her på skolen. Jeg tror hellere, du må lige smutte ind på dit værelse, så bliver du lige der resten af i aften. Ej, jamen det er lektie for billedkunst. For billedkunst? Jamen så kan du sidde på dit værelse og tegne noget, der er mere passende. Tegne en elefant, tegne en giraf. Altså det her, det er sindssygt. Hvad fanden laver han, mand? Ej, det er sygt, det der. Hvad laver han? Hvad så? Hvad er der galt? Det er bare fordi min hund, ikke? Hun er blevet opereret i dag for tarmslyng. Og min mor havde sådan ligesom lovet, at hun ville ringe til mig, når det hele var overstået. Og jeg har bare ikke hørt noget fra hende endnu. Og jeg ved jo ikke, om hun har det godt, eller hvordan det er gået, eller noget. Jeg vil godt have været der i dag, altså sammen med Mitzi, ikke? Og jeg ved godt, vi kunne sådan have været her en uge og sådan, ikke? Men jeg synes bare, det er vildt hårdt at være væk hjemmefra på den her måde, og så i så lang tid, fordi altså, det har jeg jo ikke prøvet før. Jeg er ikke vant til det, og jeg savner bare så meget min mor og min far og mine søskende, og specielt Mitzi. Og jeg synes bare, det er vildt hårdt at være væk hjemmefra i så lang tid ad gangen, synes du ikke? Jo, altså du skal nok vente dig til det. Altså, jeg tror, det er sådan rimelig normalt at have det sådan der. Der var i hvert fald rimelig mange fra den efterskole, jeg gik på sidste år, der havde det. Ja, men altså, savner du aldrig dem derhjemme? Jo, det ved jeg ikke rigtig. Heller ikke bare din mor og din far? Min mor er hendes kæreste. Men hvad med den rigtige far? Men, altså, det er sgu da godt, at du savner dem. Altså, det betyder jo bare, at I har det godt sammen. Og at det bliver sikkert et sindssygt fedt år. Så det skal nok blive bedre. Hvad lå du og lavede før? Jeg lå bare lige at beundre din Justin Bieber-plakat. Den er sgu meget lækker. Ej, Julie.
står du derfor? Min mor kom ikke og hentede mig. Hun har nok bare glemt det. Igen. Du kan da bare sove hjemme hos mig. Ej, altså bussen kommer her om 20 minutter. Ej, jo, kom nu. Vi skal jo sommerland og alt muligt. Det bliver smadret sjovt. Mit team har det meget bedre, så kan du sige hej til hende. Altså, min far han skal nok betale, du behøver ikke at tænke på det. Far, det er Julie, min roomie. Det er min far. Velkommen til.